Nu skal det handle lidt om en sammenligning af to vintervogne med Alte centralvarme. Og der er måske forskel, der er i hvert fald forskel i prisen. Nu skal du se, hvad der er for to vogne, jeg vil kigge nærmere på. Den ene vogn, det er en Cave Smart 520 XL King Size 2021 model til den nette sum af 353.470 kroner. Den anden vogn, den har vi her. Det er en knaus, som jo det er gået rigtig godt for de senere år, og det er en knaus Sydvind 500 UF fra 2021, og det er en 60-års model. Det er fabrikken, der fejrer 60 år, og den koster 238.290 kroner. Lad os prøve at starte med den billige knaus, hvis man kan tillade sig at sige det på den måde. Og vognen er jo med rundsædegruppe i forenden, panoramavindue og ekstra tagluge. Det er, minder mest om en glasforretning i den her ende. Men det er jo det, folk godt kan lide. Vi starter i den her ende med god rundsædegruppe, gode nakkestøtter, der er i rundsædegruppen. Ikke noget panoramavindue, men stor tagluge. Og jeg ved jo også, at Cavefabrikken mange gange, de siger, at vi laver en rigtig god vintervogn, og så skal vi skære hul i nogle store huller i taget. Det kan de ikke rigtig forstå, men det er jo det, vi danskere vil have. Vi vil have store tagluer, for vi kører meget sydpå i vognene. Men rundsædegruppen, den er vel er den lidt større end i knausen, det vil jeg tro. Der er stor dør med rude, meget bred dør. Der er selvfølgelig myggenet i døren. Rigtig godt håndtag at tage fat i, en taske til småting, en par plyholder i siden der. Så har vi køkkenet, overskabe, køkken, ovn. Og den pris, jeg nævnte på vognen, det er inklusiv alt det udstyr, som er i vognen. Alt det centralvarme og ovn, som du ser, og så videre der. Og vi kigger lige den anden side. Der har vi en lille garderobe. Lige inden for døren, der er selvfølgelig også en rigtig garderobe. Der er et glasskab, fjernsynsholder og skabsplads. Der er noget garderobskab her i midten. Og der kan du se, der sidder noget af centralvarmebeholderen der til glykolen, som jo bliver sendt rundt i alle radiatorerne. Og på den anden side her ved køkkenet har vi gasblusene. Afsætningsplads her, der er det, du ser. Og så har vi ovnen hernede, og så har vi Tedford køleskabet her, frostbox foroven. En af de ting, jeg godt kan lide ved det her køleskab, det er kassen her. Kassen her, hvor man kan stille flasker op og mælk og hvad man ellers har. Det er meget rart at have det nede. Køkkenet er større. Der er det er en 520, og den anden er en 500, knausen 500. Nu kan målene snyde lidt, men jeg kan lige skrive de rigtige totallængder på skærmen. God arbejdsplads på bordet her. Og todelt glasplade her, meget fint. Der er der plads til at stå her og arbejde i hvert fald. Så det er som det er, og der må sige sig at være utrolig god skabsplads i køkkenet her. Og så er der selvfølgelig overskaben. Det samme gør sig gældende rundsædegruppen og også et hav og skabe. Indgangsdør med myggenet i. Et lidt smallere vindue i. Hvilket er fint, du kan kigge ud og se. Også tv-holder i den her radio. Der er også radio i knausen. Og nogle røgfarvede. Lille barskab. Og et skab til nøgler eller andet, hvad man nu vil have liggende der. Der er lukket af. Der er ikke noget, der rutsjer ud. Og så kigger vi lige på, her er der også en lille garderobe. Ganske praktisk. Stik herinde. Strømstik og antennestik. Til tv'et, og der er hul i væggen her, så man kan føre stik ud til tv. Så det er meget fint. Så er der det nye køleskab fra Dometic, hvor man kan åbne her. Og man kan også, man kommer fra den anden side, åbne her.
Og det samme gælder frostboksen selvfølgelig, hvor der kan åbne fra begge sider. Og det er selvfølgelig utrolig smart. Lad os kigge her. Underskabe. Hyldeskab, hvor man kan se, at der er til at hænge tøj, men så kan man tage hylderne ud, hvis man har mere brug for at hænge tøj. Men det kommer i det næste skab her, hvor der er knærække. Nogle kroge til at hænge, hvis man lige skal hænge noget op, som jeg har gjort her med min jakke. TV-antenne er der. Og så kommer vi ind i soveafdelingen, dobbeltsengen. Og sengen her er faktisk ikke så ringe endda. Den er næsten 1,40 i bredden. Så det er altså en rummelig og stor dobbeltseng. Og så snæver den selvfølgelig lidt ind nede ved benene, som de altid gør. Så har vi håndvask med lidt knager. Og vi har spejle, overskabe, underskabe. Og så går vi ud til toiletrummet, hvor der er bruser, og der er forhæng med en luftslange i, man puster op, så det ryger helt ud til siden, så der ikke er noget, som kravler rundt på ens krop, når man tager bad. Plads til at sætte nogle ting af. Et par knager. Afløb der. Så lad os kigge på soveværelset. Pæn stor seng, når jeg ser den her. Og Kabe har jo deres specielle udluftning her, som kan være dejlig med frisk luft og myggenet i. De har et specielt cirkulationssystem her, som sikrer en bedre udluftning og bedre varmefordeling i vognen. Dobbeltbund i magasinerne. Og lad os prøve at se toilettet. Afløbet sidder praktisk. Jeg husker for lidt år tilbage sad det nærmest i hjørnet, som var svært at komme til. Det der ser rigtig godt ud. Håndklæde tørre. Med strøm i. Også plads til at hænge noget her under skabene. Bruser, du kan tage ud. Der er faktisk lavet til bruseforhæng her. Jeg tør ikke sige, om det følger med. Men det går også pænt ud til siden. Pænt toilet. Der er lige en ting. Du kan hæve hovedgærdet her. Du kan lade din telefon op. Der er USB-stik herovre. Der er der mange vogne efterhånden jo. Det er meget gode ting, hvis man lige skal ligge og læse, synes jeg. Så det er egentlig vognen. Der er mange detaljer. Der er et lille skorum hernede blandt andet. Hvor man kan tage hylden ud, så kan der stå sko der. Der er skikuffert i den også. Der er hønderne, der bliver holdt fast der. Der er det, der skal være. Jeg kan lige trække det her lidt ud, sådan, så kan man bedre se rundsidegruppen. Det er vognen. Men så er spørgsmålet jo, selve den almindelige centralvarme, den er jo, skal vi se, om vi kan se den, det er jo pakket godt ind. Der er vinterryglæn her, der er, som der skal være. Der er dobbeltbund i magasinerne. Konvekterne ligger inde bagi. Men vi har et billede, hvor vi kan se konvekterne her. Jeg kan sige, at selve centralvarmen er monteret, som den skal. Det kan jeg ikke se nogen problemer i nogen steder. God plads i rundsidegruppen. Og så er der også lige det med gulvvarmen. Fordi centralvarmen, det ved vi med Kaben, den er tip-top, den er ført, som den skal. Men det er altid sjovt at sammenligne med andre vogne. Og der, hvor man måske adskiller sig mange gange på vognene, det er gulvvarmen. Lad os prøve at kigge på nogle billeder med et infrarødt kamera og se, hvor ligger varmen egentlig hen i gulvet. Her ser vi varmen på Kaben. Vi kigger hen mod sædegruppen. Man kan se, der er fire strenge, og den højre streng den går ud til indgangsdøren. Og her på knavsen, hvor vi også kigger frem mod rundsædegruppen, der er også fire strenge, og der er som om, der er flere strenge, der går ud til indgangsdøren. Her har vi toiletrummet på Kaben. Og vi kan se også, der er varme gulvet. Og her kommer så knavsen,
hvor vi ligeledes kan se, at der er varme i gulvet. Nu er anlægget kørt en halv times tid, da vi tager billederne, så vi tror, det breder sig mere. Og her kigger vi igen på kaben ved indgangsdøren. Der kan man se, at det ene rør fører over for svind under sofaen. Det er ind til skudskabet, som bliver opvarmet. Og her ser man de flere strenge ude ved knavs gulvvarme ved indgangsdøren. Det ser ud til at være et ganske udmærket system der. Se her, når vi kigger under vognen, så har vi afløbsrørene siddende under vognen. Og det er altså ikke altid godt på en vintervogn. Men det er jo også en billigere vintervogn. Man kan selvfølgelig lige skille afløbene ad, så det løber direkte ned i en spand. Det er jo det, man gør normalt. Men det er jo forskellen på en dyr vintervogn og en billigere vintervogn. Så ideen med det her program, det var at prøve at vise mulighederne, når man skal på vintercamping. Det var at vælge den optimale vintervognkabe, som jo rummer et hav af udstyr, som man skal faktisk sidde med en brochure og blad igennem for at forstå, hvor mange ting der er, og hvor mange år de arbejder med det. Så der vil jeg anbefale, at I prøver at gå ind på nettet og finde den, eller eventuelt hente en hos en lokal forhandler. Og min modsætning, det var jo netop Knausen, en gedigen tysk campingvogn, også monteret med alt centralvarmen, som jo er et vigtigt udgangspunkt for den bedst mulige vinterferie. Og der synes jeg, at man skal jo lige tænke en gang, at jamen okay, vandrørene de sidder udvendigt her, dem kan man isolere, og kan man så få en lige så god ferie. Det kan jeg garantere, det er 100% sikkert.